Her er en lille guide til, hvordan du opretter en artikel i Masterpiece. Du går ind under artikler og opret artikel. I grupperingen i drop-down-menuen heroppe øverst vælger du, hvilket sproglag den skal ligge ind under på jeres side. Her vælger vi den danske. Vi giver artiklen en overskrift. Og går ned under avancerede indstillinger. Hernede finder du det logiske navn. Der er altid et eksempel tilføjet til, som er din artikeloverskrift med HTML. Den er som regel altid sikker at bruge, og det er den, der indgår i selve adressen øverst op på jeres side. I dette tilfælde vil det være Aarhus Camping, og så vil den komme til at hedde Aarhus Camping-eksempel.html for at komme ind til artiklen, ligesom vist hernede. Når vi har sat den på, går vi ned og trykker opdater. Så er vi inde i selve artiklen. Herinde kan du give den en overskrift. Og lidt tekst til selve artiklen. Hvis det er alt du gerne vil have på din artikel, kan du trykke tilføj. Det var den første afsnit i selve artiklen. Vi kan sætte lige så mange afsnit på, som vi har lyst til, alt efter hvor stor en artikel vi egentlig gerne vil have. Vi prøver at oprette en mere. Og giver den lidt tekst. Men lad os sige, at i den her vil jeg gerne have, at der er et billede inde i. Så har vi knappen hernede, der hedder tilføj ret billede. Hvis vi trykker på den, kommer vi herind. Der kan man se, hvis I allerede har et billedkatalog, det vil jeg dække i en senere guide. Der er allerede nogle billeder, der ligger inde på selve siden. De kan bruges, men I kan også godt vælge en fil fra jeres egen computer af, hvis I for eksempel har hentet en ned, som I gerne vil have ind på siden. Herinde der har vi et par enkelte billeder, som vi eventuelt godt kunne tænke os på. Vi markerer den og trykker åben. Så vil du kunne se nu, at billedet ligger her som natur.jpg. Det er bedst at sørge for, at alle de billeder, som du vælger at uploade, hedder .jpg. Når du har lagt et billede ind, trykker vi upload. Og her ser vi billedet, som vi har lagt op. Når billedet er, som du egentlig gerne vil have det, trykker vi afslut. Nu kan man se herovre i hjørnet, at der er kommet et billede med på selve artiklen i afsnit 2. Hvis vi prøver at oprette et nyt afsnit, og giver den en tekst, og siger, at vi denne gang kan have tilknyttet en fil, som folk de kan gå ind og åbne op. Det kan eventuelt være handelsbetingelser eller en guide lignende, skrevet på en fil, som de gerne vil have, at de skal kunne have adgang til.
Hvis det er tilfældet, trykker du tilknyt fil. Herover kan vi trykke vælg fil, men husk, filen må ikke være større end 9999 kilobyte. Dette betyder 9 megabyte. Vi trykker vælg fil og vælger vores dokument og trykker åbn. Herinde har du mulighed for at give et navn til selve filen. Vi trykker upload. Så har jeg lavet nummer 3, og hernede i bunden ved fil kan du se, at der står dokument til nummer 3, ganske som vi navngav den. Vi trykker opdater. Layoutet, som du ser hernede, er mest omkring, hvis du har et billede inde på en af dine artikler. Du har et billede inde på en af dine afsnit, som for eksempel denne her, hvor vi uploadede billedet, kan vi vælge efter, hvordan billedet skal være sat på siden. Lille billede til venstre, mellembillede til venstre, så de vil være over i venstre side af artiklen. Du kan også have den til at være et lille eller mellembillede i højre side af selve artiklen, så vil de komme omkring herover. Et stort billede vil fylde det meste af selve artiklen. I dette tilfælde vælger vi standard og trykker gem og afslut. Nu har vi vores artikel, den ligger herude under listen i artikler. Hvis vi gerne vil se, hvordan artiklen den ser ud ude på hjemmesiden, ude på selve hjemmesiden kan vi se, hvordan hele vores artikel bliver bygget op ved at gå ind på den. Og her har vi eksempelteksten, overskrift, tekst, billedet og vores dokument, som vi havde lagt ind. Og heroppe kan vi også se det logiske navn blive taget i brug med skråstreg eksempel.html. Det var, hvordan du lavede en artikel i Masterpiece.